Team of the Season er overstået, og både EM og Copa America er startet, hvilket har givet os nogle nye promoer, som også har givet os nogle nye kort. Og jeg har altså fået nogle af de nye kort på mit hold. I kan godt se, at det ser lidt tomt ud, så vi skal selvfølgelig have tilføjet dem. Ellers så er det meget af de samme spillere, jeg havde i forvejen. Og så kan man så sige, at i løbet af touch, så er der ankommet Messi, og i sidste uge, der er ankommet en Erling Haaland. Og hvad har ellers ændret sig? Jo, det har mine taktikker også, og det er noget af det mest efterspurgte, jeg har for tiden, fordi jeg lavede nogle taktikker, som jeg egentlig stadigvæk bruger for cirka en måned siden. Men det er ligesom gået for mig, det er vigtigt at have en plan B, for det virker plan A ikke, så skal du have en plan B, og det har jeg fået. Men det er så faktisk sjovt nok, at min gamle taktik er blevet min plan B, så har jeg bare fået en ny plan A. Så velkommen til en squad builder. Hvis det er noget, jeg kan lide, smid en like. Hvis jeg er ny, subscribe. Vi kører et EM-tema. Hvilke EM-kort har jeg helt præcis? Og jeg siger EM, der er også Copa America, men jeg tror faktisk ikke, jeg har nogen Copa America-kort. På mål, der har vi den gode, gamle, danske Peter Schmeichel, der nu er 97 rated. Det krævede lidt, Danmark skulle score 2 mål. Scorer vi lidt på basser mod Serbien, så bliver han endnu bedre, det tager jeg gerne. Men jeg købte ham på 400.000. Han er nu ikke stinget på 550, så der er også lidt pro trade over det. Han er der primært for Kim, men vi skal selvfølgelig også have lidt dansk på holdet. Jeg havde AC, og hvis vi vinder over Serbien, så kan det godt være, at han faktisk kan lave comebacket. For jeg synes, kortet det er fint, men det kræver lige en opgradering, især på pacen, til at tænke, at han skal tilbage på holdet. For jeg har nemlig fået en ny centerback, og han kostede mig 500.000, og det er Barcelonas Araujo. Og jeg siger, han kostede mig 500.000, han var SBC, og jeg lavede ham fuldstændig gratis. Jeg havde så meget fod og tænkte, at jeg skal bruge det på et eller andet. Uruguay, de ser gode ud under Bielsa, han skal nok kunne nå et par upgrades. Og så fandt jeg også bare ud af, at jeg havde at møde ham. Så if you can't beat them, join them. Er ikke det, man siger? Så jeg løj lidt. Jeg havde Copa America. Jeg troede faktisk kun, jeg havde Europa. Men jeg tror også, han er den sidste. På bakken, der er vi i Europa. Vi er i Rumænien, for at være helt specifik. Det er random. Lad mig lige forklare. Andrej, Ratiu, højre bak. Alle har fået ham i sådan level 1, tror jeg. Jeg ved det ikke. 2, 3, 5, jeg kan ikke huske det. Inde i målsætning. Og så kiggede jeg, okay, han er faktisk god stats. Han har det her knaldhøje overlevinger, så han bare kan slå vanvittige indlæg ind til Haaland. Blokering, det er godt at have defensivt. Og så har han overkøbet et langt indkast. Så jeg tænkte, why not? Jeg gider ikke gå ud og bruge coins. Og Carlos Alberto, Lame, Zambrotta, de var ikke hurtige nok, så jeg bruger bare ham. På venstre, der er vi i Frankrig, og det er en must-do SBC. Den er udløbet, men jeg tænker, jeg har lavet den. Bradley Barcola. Ja, han har allerede fået sin opgradering, eller sin første opgradering. Burde også få flere, for jeg tænker, Frankrig, de når ret langt. Så han skal nok blive bedre, end han allerede er. Og det sidste, det er det eneste kort på holdet, der kan sælges. Og det har kostet mig 3 millioner coins, men jeg var heldigvis smart. Jeg ventede til efter Danmark-kampen, for da han kostede 3,3 inden, nu kostede han 3 mil, og det er Bukayo Saka. Og det er blandt andet selvfølgelig mit Arsenal-hjerte, men også fordi han bare er vanvittig god. Så det er mit nye hold. Jeg prøver gået for meget dybden med Jude, Kai, Saliba og Rice, fordi dem har I set. Og så er Messi selvfølgelig ankommet, og Haaland ankommet siden seneste squad billeder. Men der vil jeg næsten hellere vise endgame, hvad de helt præcis kan. Også fordi det er touch. I har set de kort i lang tid. De nye Copa America EM, det er lidt federe jo. Men taktikkerne, hvordan lyder det helt præcis? Og er det kun taktikkerne, der har ændret sig? Nej, det er det ikke. Fordi 4-2-1-3, det var det, jeg kørte for, ja, den seneste måned har jeg faktisk kørt det. Jeg har ændret lidt i det. Jeg har fjernet pres og bare sat dybde op på 71. Jeg synes, det fungerer lidt bedre. Og det her hold, det passer perfekt til den formation. Og jeg bruger den også, hvis jeg skal i jagtindføring. For jeg synes, den er lidt for offensiv, og jeg er ikke så god til at forsvare. Så derfor så har jeg lavet en helt ny taktik i 4-3-2-1. Den mest sikre formation. Pro-spillerne bruger den. Jeg bruger den også. Jeg har testet den over 20-25 kampen seneste uge, og jeg har lært den, og jeg synes, den er virkelig god. I defensiv balanceret, fordi jeg synes, pres for mig, det kan virke godt, hvis du er god til det, men jeg har åbenbart mistet mit touch. Spiller de gode, så jeg bliver bare straffet for det. Så bredden lidt ned, fordi jeg gider ikke bare blive løbet direkte igennem. Men jeg vil gerne stå højt. Det har jeg stadig fundet ud af, det virker godt for mig. Balanceret spiller bygget chanceskabet direkte afleveringer, fordi vi skal bare fremad, og vi har spillerne, der kan slå de der afleveringer. Spiller i feltet, jeg har sat den lidt ned, fordi jeg synes, jeg bliver ramt rimelig meget på omstillinger. Og jeg synes, jeg har så god offensiv spiller, jeg behøver ikke alt for mange fremme. Så det er sådan, det ser ud. Men hvordan ser det så ud indgame? Det ser sådan her ud. 4-3-2-1, hvor at Saka så er den her højre center midt. Og så kan I så se de tre offensive spillere. Og når man så forsvarer, så rykker Bakula ud på venstre kanten og Saka ud på højre kanten. Og så forsvarer man i en 4-4-2. Men offensivt, der ser det nogenlunde sådan her ud. Rice lægger sig lidt mere tilbage, mens Jude rykker en lille bitte smule op, og Saka han rykker endnu længere op. Og så skal det så siges, at Messi han rykker en smule indad, så han danner sådan nærmest tomands angreb med Haaland, og så Barcola rykker lidt ud af, og så kommer vores venstre eller højre back, sorry, Andrej, som jeg bare vælger at kalde ham, det står også indgame. Han rykker nærmest frem som sådan en højre kant, hvor jeg så bare har Havertz, han bliver tilbage. Og det kan I så se her, instruktionerne, jeg har blivet tilbage på Kai Havertz, overlap, hvis han nu skal frem, så vil jeg hellere have det bliver ud af. Og så bare balanceret på ham. Ikke kom fremad, for jeg gider ikke indkaste for mange mål på omstillinger. Jeg har gode offensive spillere til. Han er ikke nødvendig, men han er bare god at have deroppe. Og så ja, så er vi blevet tilbage på begge to. Men fordi Bellingham han har lidt mere offensiv work rate, så kommer han automatisk lidt længere frem end Rice, der bare skal blive tilbage. Dæk midten på begge to. Og så også lige en detalje. Kom ud efter indlæg på målmand. Den er altså ikke dum. Brug den. Center backsene, dem rører selvfølgelig ikke. Og så har vi Saka balanceret, men søg ind i feltet ved indlæg. Og så også bare ja, dæk kanten, så vi ligesom forsvarer en 4-4-2. Og derfor Barcola kom tilbage ved forsvar. Han ligger allerede ude på kanten, så det bliver automatisk venstre kant.
højrekant. Og så er jeg så træk ud på kanten og target man, og det er pretty much en af de her positioner, det er fordi, det er det, alle andre gør. Og jeg vil jo ikke have, at han skal stå i vejen for Haaland, så jeg lytter bare til, hvad andre gør i den her situation. Messi, det er meget simpelt. Kom ned bagved. Automatisk, der trækker han lidt indad, når at højre kanten her kommer frem. Og så selvfølgelig Haaland. Han skal blive centralt. Han skal ligge i feltet, og så skal han ned bagved. Og det er ellers bare mine taktikker. Det er ikke revolutionerende. Det synes jeg, det her var. Det har jeg ikke rigtig set så meget af før i den her 4-2-1-3. 4-3-2-1 med de her taktikker, det er der rigtig mange, der kører. Så der er ikke noget specielt over det. Men det er heller ikke nødvendigt, så længe det virker. Så lad os hoppe ind i James, hvor jeg er 5-0, så det kan godt være, det bliver lidt svært. Og så skal jeg egentlig prøve bare at vise lidt, hvordan jeg spiller. Både offensivt og defensivt, så vi egentlig også kan se, om det virker. Og jeg er ikke en 20-0-spiller. Tværtimod. Og jeg er allerede 5-0 nu, så det kan godt være, vi begynder at rende ind i kampen, jeg potentielt taber. Men det er egentlig bare for at vise, hvordan jeg trods alt spiller. Så kan I bruge det som inspiration, hvis I har lyst til at spille på nogen af den samme måde. Eller I kan se, hvordan man ikke skal gøre, og gøre det præcis modsatte. Det er sådan lidt, det er lidt op til jer. Så lad os hoppe ind i noget James. Lad os se, om vi rent faktisk kan lave noget vildt med de her nye taktikker. Og nye trøjer, selvfølgelig. Jeg kunne måske se modstanderens hold, så vi ligesom vidste, hvad vi havde gået ud fra. Men jeg ser en Diego Forlan og en Sørloth. Spændende. Men ja, vi skal ind, og det vi gerne scanne med bolden, det er at få dem, altså helst ind på de her tekniske spillere, som Saka og sådan nogle. Ikke sådan nogle dumme afleveringer, som jeg gør der, og så bliver ramt på omstillinger. Det er det, jeg har gjort den seneste uge. Så det vil jeg helst gerne undgå. Men ja, sådan en som Rice, han skal ikke have bolden for meget. Det giver lidt England-vibes mod Danmark, faktisk. Det er Messi, det er Saka, det er dem, der skal have den. Og med det seneste squad-billeder, der havde jeg rigtig meget fokus på, at jeg skulle ned bag centerbaksene og baksene i det rum, der ligger hernede. Og det vil jeg egentlig stadig gerne. Jeg synes bare, folk er blevet bedre til at forsvare det. Men vi prøver. Lige tilbage til Saka. Ind igennem til Jude. Bakula. Ja, men ideen er sådan set stadigvæk det samme. Kan jeg finde pladsen, så gør jeg det. Men I kan også se her, 71 dybde, jeg står rigtig højt. Og det er stadig bare balanceret, så jeg presser ikke ham, der har bolden, men jeg står højt. Men hey, der er offside, så det er en chance at stå med 71 dybde, men det kan være til din fordel. Okay, klar? Prøv at se her. Bum. Lang indkast. Der er ikke, altså, der er virkelig ikke ret mange uden, for han ikke udnytter det ordentligt, eller hvad? Bakula? Dejligt? Ej, okay, det var ellers fint. Så I ligesom kan se, okay, det er en lidt random marker at have, men lang indkast. Det er altså ikke noget, man tænker ret meget over. Du kan jo ikke være offside på et indkast, så det er bare med at udnytte det. I min seneste de her videoer, der så I mig score på nærmest alle hjørnespark. Det ved jeg ikke. Det gør jeg altså ikke rigtig mere. Så lad os se, om vi kan jinx det og score. Tæt på. Eller hvad? Ja. Jo, vi kan stadig. Lidt heldigt. Ja, hjørnespark, det har virkelig været noget, jeg har udnyttet meget i år. Så ram forreste mand, men indad skruet, så kan I være heldige, den går ind. Den er ikke sikker. Der er ikke noget i det her spil, der er sikkert. Så har vi andre. Skub op. Find Messi. Find Saka. Og så nedad ind til Haaland. Videre, og ja, vi skal lige afslutte lidt bedre. Heldigvis så får vi nogle klamme returbolde. Det er ikke gode mål, men jeg håber, I får en idé om, hvordan det er. Jeg søger, det ligger jeg ikke skjul på, rigtig meget i den her højre side. Fordi hvis jeg får et indkast, så kan jeg kaste den langt. Ellers så planen starte med Andrej, videre til Saka, videre til Messi, videre til Haaland, og så videre til Jude eller Bakula, eller tage den selv med Haaland eller sådan noget. Men nu har Bakula trods alt lavet 3 mål på 20, så måske er det bare ham, man skal give bolden. Men jeg synes, jeg lavede en af de her squad-billeder. Der kørte jeg meget venstre side. Jeg har skiftet lidt side. Jeg kører mere højre nu. Der står vi højt. Så lige bare. Luis Diaz, han er højrebenet. Så vi ser, han cutter han tilbage. Ja, det er fint. Selvom, ja, vi får den med. Vi er stadig lidt shaky defensivt, og vi er ikke altid lige gode til at komme af med bolden, men jeg kører stadig på taktikken, scorer flere mål modstanderen. Jeg holder ikke clean sheet, så hvis jeg gør det nu, så er det historisk. Ja, okay, præcis. Det er sådan noget, der sker. Jeg tager chancer, og det går som regel galt. Der gik været 1 sekund. Flot. Vi bliver lidt overløbet lige nu. Araujo, kan du komme ind og tackle? Godt, vi har en 97 rated målmand. Der kan igennem Messi. Videre Haaland. Sådan der. Han skubber alt væk. Altså, jeg skal være bedre til at afslutte sådan en situation. Jeg kan time den eller et eller andet, men han er different, Haaland. Det er han virkelig. Det er lidt for nemt. Lidt for nemt. Men godt, Araujo. Total god SBC. Altså, hvis man ikke har lavet ham, så håber jeg virkelig, det er fordi, jeg har gode centerbacks dernede. Jeg håber, der er offside. Altså, det er virkelig satset, det her 71. Men det gør det også lidt sjovt, jo. Og det går fint. Kun én gang, det er fejlet. Men vi har også scoret 3 gange, så det går. Nu er vi selvfølgelig også så langt hen i FIFA, at det der med at have en plan A og en plan B, det er godt at have. Men det gælder ikke blot taktikker og formationer. Det gælder også spillere. Så noget jeg faktisk har gjort en del, da jeg har indskiftet Dybala. Nu kommer jeg ikke til det, fordi Bakula har lavet hattrick. Men ham har jeg faktisk sat ind i stedet for Bakula. Smith har jeg eksperimenteret lidt. Det var inden jeg fik Saka, der lå Ødegaard eller Musiala her. Så satte jeg faktisk Messi hernede,
for at sætte Schmidt herop. Bare lige sådan, hvis jeg følte, at jeg havde brug for noget andet, så har man nu spillerne. Lad være med bare at fyre bronzespillere på jeres bænk. Fyre nu de gode spillere ind, hvis der bliver behov for dem. Videre her tilbage. Jude. Elastikon. Erling. Ej, det er vildt. Jeg var klar på, at det her det skulle være videoen, hvor Erling skulle vise, hvad det er, han kan. Og så brænder han den der. Får han lige en ny chance her videre. Saka og... Okay, jeg ved ikke, om I så, hvor lang tid det tog, før han fik afsluttet. Så klart, han kan nå at keeper. Videre. Messi. Så vi kan finde Saka. Øj, det er godt taget med. Videre. Vi fortsætter os gode beslutninger, men det der, det er også bare et godt forsvarsspil. Det må vi så også bare rose ham for. Den her situation, der styrer bare Bellingham. Og det går så galt, men jeg vil generelt ikke anbefale at styre forsvaret der. Det der, det er bare et godt spil der. Men ja, det kan gå hurtigt, når man har en høj dybde. Jeg skal ikke smide en 3-0. Det skal jeg ikke. Okay, der er gaver. Haaland, ikke offside. Bang! Se, nej, når man først timer med Haaland, så skal du ikke være i tvivl om, så går den ind. Og hvis I kan finde ud af powershot og time dem, så går nettet nærmest i stykker. Ja, der går det galt. Araujo har jeg fortalt, at han har glidende tackling som PlayStyle Plus. Hvis ikke, så bare åbne øjnene, så puha. Ikke offside, det tror jeg heller ikke, han er. Saka er afsted. Vi har ikke lige Haaland med. Han ligger lidt langt tilbage. En smule R1 og et cutback. Det er da sygt godt spillet med. Hvordan han tager den der, det ved jeg ikke. Ind. Jeg ser der Haaland. Videre. Og Messi. Ja, okay, jeg skal også til at åbne de øjne der. Jeg kan godt se, at han rykker keeper. Og jeg ser Drogba. Så er han kommet ind. Ej, det er altså også skidt. Der er virkelig meget plads over. Jeg ved slet ikke, hvorfor der ikke er nogen derovre. Garner er også kommet ind. Okay. Han har lavet en eller anden offensiv indskiftning, så kan det godt være, at vi smider den alligevel. Jude med løbet. Ind i feltet. Haaland. Videre. Man skal ikke aflevere med Haaland. Det er til jer, der har ham. Lad være med at aflevere. I skal bare skyde. Messi, ind i feltet, Haaland, bang! Det er det, han kan jo. Han er også fem i weak foot, så han kan jo selvfølgelig både med venstre og højre. Og så får vi lukket den. Det var lidt shaky til sidst, og jeg lever meget på det, jeg siger. Flere mål end modstanderen. Fordi defensivt, det er... Ja, igen, jeg har ikke holdt det clean sheet. Den her VL, heller ikke i kvæl, heller ikke i rivals ugen op til. Det er plus 20 kamp, hvor jeg ikke har holdt clean sheet. Det bliver nok ikke en 20-0 VL, men jeg skal bare tilbage på sådan noget 14. Det kan jeg godt leve med. Så ja, den opsummerer det faktisk meget godt. En 5-3 sejr. Masser af mål. Bedre defensivt. Jeg ved ikke, om det lyder vildt, men i forhold til sidste uge, hvor jeg gik 11-9, så er det stadig langt bedre defensivt. Så vi 6-0 VL. Det ser jo fint nok ud. Jeg gik 11-9 i sidste uge, så jeg havde behov for ændringer, og det har jeg fået. Mange af spillerne er egentlig stadig det samme. Jeg har selvfølgelig fået Haaland ind. Og jeg kan godt mærke, at det er virkelig lækkert at have ham der. Du kan bare smide et indlæg ind til ham. Han kan skubbe forsvarsspillerne væk, og så sparker han altså hans chancer ind. De fleste af dem, i hvert fald. Jude har fået en mere defensiv rolle, og det synes jeg også er fint. Jeg havde ikke behov for, at han også skulle være nærmest den femte angriber, som gjorde, at jeg ikke rigtig havde nogen tilbage. Araujo, altså, den her kamp, den viste præcis, hvad han kan. Han er så vanvittig. Og hvis Uruguay tager sig sammen til Copa America, han bliver endnu bedre. Altså, det er jo vildt. Han har jo gjort Saliba til mit svage led i forsvaret. Jeg troede aldrig, den dag, den skulle komme. Jeg eksperimenterede også sidste uge med Barlak, men jeg synes bare Rice. Han er bare clear. Find jer en defensiv midt, der har middelhøj i work rates. Jeg har set den nye Casemiro, der kan sindssygt højt op. Sådan en type. Og ja, så betaler man selvfølgelig også en god del, når man giver 3 mil for kortet. Men jeg synes også, Saka, han er involveret i alt. Og han hjælper defensivt, og han hjælper offensivt, så... Om han er gørelsen værd, skal jeg ikke kunne sige. Men i forhold til taktikker, og selvfølgelig også formationen, der kan jeg klart anbefale det. Så hvis I er... I er et sted, hvor I ikke rigtig ved, hvad I skal. I har prøvet 4-4-2 og 4-3-2, og I ved ikke, hvor I står. Men I ikke har prøvet 4-3-2-1, giv den et skud. Der er en grund til, at alle bruger den. Og hvis du... det ved jeg ikke. Hvis du har problemer defensivt, så kan du jo arbejde med nogle af de der instrukser. Det er nok mere taktikker. Nej, ja, taktikker, hvor du måske sætter dybden ned, eller sådan et eller andet. Jeg føler bare, at jeg har behov for det, for jeg har slet ikke tålmodighed til at stå og vente. Nogle gange så går det galt. Det ser vi. Andre gange så gavner det os. Det så vi også. Det var en lille skotbælter. Hvis I kunne lide den, smid da et like og subscribe, hvis I er nye. Og så ses vi altså bare igen næste gang. Hej hej.